Hej alle sammen og velkommen til denne her video. I dag bliver det endnu en sneaker video. Det er faktisk rigtig lang tid siden jeg har lavet en. Men som I nok ved, så har jeg ledt efter sneakers i rigtig lang tid. Det var der i Tyskland, hvor jeg ledte efter nogen. Og så har jeg også lige været i Stockholm, hvor jeg ledte efter nogen. Og endelig har jeg fundet to par, som jeg skal vælge mellem i dag. Og det skal I selvfølgelig hjælpe mig med nede i kommentarfeltet. Og inden vi lige starter, så vil jeg lige sige: den her video er ikke sponsoreret, bare lige hvis I tror, det er skjult reklame. Men hvis der er nogen, der sidder derude, der gerne vil sponsorere en sko, så, ja, så skriv til min mail eller min Insta, så kan det være, at vi finder uden noget, you know. Man kan jo aldrig få for mange sneakers, you know. Men ja, vi skal unbox to par sko, og en af de her sko, det kommer til at være min nye træningssko, fordi som man nok ved, eller hvis jeg har set min Instagram post og min Instagram history, så træner jeg sådan nogle her Ultra Boost sko, som jeg har købt fra for sådan 2 år siden eller sådan noget, 3 år siden. Jeg er faktisk ikke sådan helt sikker. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kan passe dem. Det snakker vi ikke om. Yes. Men dem er der rigtig mange, der har kommenteret på, fordi at det har en virkelig blød sål, der er meget fleksibel, og det er også en løbesko. Og der er mange, der har sagt, at det er en dårlig sko til at styrkeløft med, for eksempel hvis du skal squat, dødeløft og så videre og så videre. Så jeg har faktisk brugt nogle Jordans i nogle af mine træninger, og det er der faktisk også mange, der har kommenteret på, fordi hvorfor træner du i Jordans og så videre og så videre. Og grunden til, at jeg faktisk træner i Jordans, det er på grund af, at den har en hård sål. Og den eneste øvelse, hvor jeg sådan creaser min sko på, det er calf raises, men der tager jeg alligevel mine sko af, så hvorfor ikke gå med sneakers? Det er det, jeg ikke forstår. Altså, jeg køber mine sneakers for at få dem brugt. Jeg er ikke sådan en collector, der gemmer på dem, fordi ja, jeg vil selvfølgelig gerne gå i mine sko. Så jeg har simpelthen købt to par sko, og en af dem kommer jeg så simpelthen til at træne i. Og jeg kommer selvfølgelig også til at gå i dem normalt, men primært træning, vil jeg sige. Men jeg vil starte med den første, og det er på Zalando. Og den på Zalando, den har kostet 800 kroner. Og den på Nike, der fik jeg 20% rabat, så den har kostet 750 eller sådan noget. Det er samme pris. Nu skal jeg lige passe på med at lytte min adresse nu, forstår I. Så er vi klar til at åbne det første par. Og det første par, det er simpelthen nogle... ja, det snakker vi ikke om det der. Det er simpelthen nogle helt hvide Nike Dunk Low, som I kan se her. Meget basic. Jeg gad ikke at have Air Forces, fordi alle har Air Forces. Så jeg har simpelthen købt nogle Nike Dunk Low i hvid, fordi ja, det er anderledes. Og det er størrelse 41. Så ja, jeg har ikke de næste fødder. Små fødder, hvis jeg tror det. Faktisk okay store. Så kommer vi til Nike-skoene, og det skal jeg også lige passe på, når jeg lige min adresse. Jeg kunne ikke strejde over, åbenbart. Nu har jeg fået åbnet dem, og det er også nogle størrelse 41, selvfølgelig. Ja, det er faktisk også nogle Nike Dunk Low, men den er så i sort. Her kan I så se forskellen. Ja, den ene er helt hvid, og så den anden er sort. Så skriv lige ned i kommentaren, hvad jeres mening er omkring de her sko. Og der er rigtig mange, der tænker sådan: ja, hvorfor køber du dunks? Du kunne lige så godt købe nogle ordentlige træningssko. Men hvis du for eksempel kigger på dem, der træner, så er der jo selvfølgelig mange, der tit træner i Nike Blazers osv. osv. Og hvis man for eksempel kigger på de her Nike Blazers, så koster de 900 kroner. Og jeg har fået dem her for 800 kroner. Så hvorfor kunne jeg ikke lige så godt bare købe nogle fede dunks, som jeg også kan gå med, når jeg ikke er til træning. Så det er sådan 2-in-1. Så jeg har simpelthen fået købt de her to dunks, som jeg skal vælge mellem. Jeg synes i hvert fald, de er rigtig fede. Jeg tænker bare lige, jeg kan faktisk godt lige hurtigt tage dem på, så kan I lige se, hvordan de er. Så jeg vender tilbage om lidt. Så har jeg fået skoene på, som I kan se her. Det er bare nogle helt hvide, næb, meget basic. Yep. Jeg ved ikke, om I kan se så godt lyset, det er lidt mørkt. Her så jeg lige åbner der er ikke tager rodet, fordi jeg har været i fork, så jeg er lige i gang med at tage en badebukse nu, forstår I? Men ja, det er nogle hvide dunks. Jeg kan lige hurtigt tage de andre på, og så skal vi lige se, om der er nogle forskel, det er selvfølgelig. Så de andre sko på, og jeg har faktisk lagt mærke til noget. Hvis jeg kigger rigtig, rigtig godt på dem, så ved jeg ikke, om man kan se det, men det er faktisk også lidt, det har sådan lidt en cremefarve her og her. Jeg ved ikke, om man kan se det sådan sindssygt på kameraet, men det er i hvert fald sådan, det er. Men ja, det er bare med sorte snørbånd i stedet, og så et sort swoosh logo. Så ja, skriv ned i kommentaren, hvilke I synes der er fedest, og husk selvfølgelig også lige at like den her video, hvis I gerne vil se flere sneaker content videos. Jeg fik prøvet den, og ja, jeg er stadig i tvivl om, hvilke sko der er fedest, men skriv en kommentar, hvad jeres mening er, og kom med nogle forslag til, hvis jeg skal købe nogle nye sneakers. Det bliver nok ikke lige i forløbet, fordi at mine forældre er ret sure på, at jeg køber sko så tit. Så ja, like den her video, boys. Hvis den får mange likes, så kan det godt være, måske jeg får lov af mine forældre til at købe nogle flere. Så smid nu et kæmpe like, og selvfølgelig kom med nogle forslag til, hvilke sko skal være de næste, jeg køber. Og der skal helst ikke være nogle sko, der er i beigefarvet eller blå, fordi det har jeg allerede. Så jeg kommer med nogle forslag. Jeg har faktisk kigget på nogle, der er røde, men jeg ved ikke, om jeg vil købe dem. Eller måske også UNC, men de er jo også blå. Men UNC Dunk, de er så fede, men de er også bare sindssygt dyre. Men ja, skriv en kommentar med, hvilke sko der er fedest. Og så tænker jeg bare, at vi ses en anden gang. See you.